Hvad er hestevelfærd? Vi kan nok alle blive enige om, at det ikke var hestevelfærd, vi så i Operation X. Men hvad er hestevelfærd så egentlig? Jeg husker som barn, at jeg så en af de virkelig dygtige ryttere på rideskolen lagde sig over halsen på hesten med tøjlerne på begge sider, savede hun den ned, så den stod pænt bøjet. Jeg tænkte, at det måtte være en af måderne, der skulle til for at blive så dygtig, så det skulle jeg da også prøve med min hvide pony. Bagefter græd jeg i boksen og lovede Blanca, at jeg aldrig nogensinde ville gøre sådan igen. Nogle år senere stod jeg feberramt på en stævneplads i silende regn og kunne ikke læse min hest. Mit temperament løb af med mig, og jeg stak ham ind med pisken. Mine forældre blev så sure på mig og sagde, at hvis jeg nogensinde behandlede ham sådan igen, så var jeg ikke dygtig nok til at have hest. Siden da har jeg altid forsøgt at gøre det bedste for heste. Gør mig fortjent til heste. De har ikke valgt de utal af ting og opgaver, vi udsætter dem for, men som oftest forsøger de deres bedste for at stille os tilfredse. Mit personale undrer sig tit. Sandy, siger de. Hvorfor er vores årringer så meget roligere og nemmere end de andre? De har tillid. De stoler på, at vi aldrig udsætter dem for noget, de ikke kan. Om så jeg beder dem om at blive læsset en hesttransport, selvom de aldrig har været kørt før, eller om jeg beder dem om at gå på vandbånd, så gør de det næsten altid uden at stille spørgsmålstegn. Fordi de har tillid, og fordi jeg aldrig svigter. Heste er taknemmelige, kærlige, selskabelige og kloge. De fortjener at blive behandlet med kærlighed og respekt. Og det hverken kan eller bør diskuteres. Vi skal ikke længere tænke, at vi har set det, der var værre, eller komme med undskyldninger for det, vi ser. Vi ved bedre nu. Vi er klogere nu. Vi skal ikke have hesteavla, hvor der kan blive skrevet hjem, når den ene eller den anden har gjort noget forkert. Men for pokker da, hvor skal vi blive bedre til at ændre den kultur, der stadig lever i bedste velgående rundt omkring i landet. Tilbage til spørgsmålet, hvad er så hestevelfærd? Det bør alle, der har med heste at gøre, spørge sig selv om. For mig er det mange ting. Ordentligt management og håndtering. Nogle gange lidt mere konsekvent end andre, men aldrig voldelige og uhensigtsmæssige. Tillid og respekt for det enkelte individ. Ordentlig fodring. Fold og frihed. Individuel varieret træning. Skabe et team omkring sin hest, hvor dyrlæge, tandlæge, kiropraktor, smed, behandler, akvatræner osv. arbejder tværfagligt sammen om de bedste forudsætninger for hestens trivsel. Jeg er massør, professionel galoptræner, avler, ejer og stifter af Healthy Horse, genoptræningscenter for heste. Jeg har viet mit liv til min største passion. Heste. I 23 år har jeg forsøgt at skabe fokus på hestevelfærd og hestetrivsel. Jeg har hjulpet alle slags heste med alle slags skader og udfordringer. Lad os hjælpe hinanden med at gøre det bedre.